Du se bagefter. Find en til, der er lukket. Må jeg komme tæt på og kigge, Oscar? Nej. Hvor skal jeg gå hen? Hvorfor? Der kommer spring. Mor, vil du have de her handsker på, så har du røre i fiskene? Nej, ellers tak. Jeg må godt holde dem for dig. Og når der er bid, så holder så. Tager du lige den anden, der røg på jorden der? Husk at gå udenom vores muslingernet. Jeg tisser lige. Jeg tisser lige ude i vandet. Nu har du har dragt på, Johan, så det er nok lidt svært, at du er i gang. Nu står du altså lige ved slagtestenen. Det er slagtestenen. Den der, se Oscar. Skal du også tisse?